Hej, velkommen til Simon Media. I dag vil jeg vise, hvordan man laver en Minecraft Bucket Server på dansk. Det her det er sådan set den fil, vi skal bruge. Det er en jar file. Vi starter med at lave os en ny mappe. Den kan I kalde lige, hvad I har lyst til. Jeg kalder min server. Ja, så trækker vi den her over i. Når det er gjort, åbner vi så. Den her. Så skal vi ind i Notepad eller Notepad++. Jeg har min Notepad++ her. Jeg sætter en kode ind, som jeg lægger i beskrivelsen alt efter, om I har Java 6 eller 7. Og alt efter, om I har operativsystem 32-bit eller 64-bit. Den her går jeg ind og gemmer som start. Og så skal jeg finde vores servermappe her. Jeres, den skal I gemme som start.bat, men fordi det er Notepad++, så kan den gøre det automatisk her. Så har vi en start.bat. Den skal I køre. Så laver den alle de her filer, og når den er færdig, så laver den en permission ylm. Det er skægt. Jeg tror ikke engang, det skal udtales ylm. Men jeg siger ylm, for det er sjovt. Sådan der, så kom der det der spørgsmålstegn for at vise commands. Op om mit brugernavn. Sådan der. Ved at joine serveren. Hvordan? Ja. Man joiner serveren ved at gå ind i multiplayer eller spil online og skriver localhost. Så kommer man ind i serveren. Se, jeg ser ret skæg ud. Jeg ligner sådan halv ender, halv stiv. Gud, jeg har aldrig set himlen så godt. Gud, ej. For du kan dræbe. Når du får dine ting, så smider den ikke bare sådan. Bare sådan, ej, jeg skal selv hen og hente. Tak fordi du så med.